Jeg tror ikke, man kunne få bare andre baggrunde med det til. Lavede han noget godt, faktisk? Halloween! Han kan blive et eller andet andet baggrund. Det er på stranden! Ja. Ej, det gider jeg ikke, det der. Det gider jeg kræftet væk. Det er rigtig dårlig baggrund, det der. Pingball! Pingball med her nu, som vi ved anholdt. Jeg er julemand! Jeg blev ikke så hægt det, faktisk. Gå ind og finde en anden maske! Nej, vi holder den sgu. Jeg skal ind og finde en racemaske! Ja, gå! Jeg har også kun kommet til. Jeg kan ikke komme til overhovedet. Jamen, så kan jeg ikke være. Hvorfor ikke en pingballbane? Det kan man ikke få på helvede.